Hvad så allesammen? Velkommen til Krabbes FIFA, velkommen til episode 5, som er den sidste episode af min serie Ugens Stjerneskud. Og kæft, hvor føles det egentlig mærkeligt at sige sidste episode. Fordi jeg skulle aldrig færdiggjort en serie før, så der har jeg sagt det før. Det kom så til overvejelse med... Ja, her er i hvert fald episode 5, som er den sidste, ja, i FIFA 14. Jeg kan ikke desværre ikke lave den i FIFA 15. Jeg vil virkelig gerne, det vil jeg aldrig sige. Men jeg kan ikke, fordi jeg skal bruge mange coins på hold og sådan noget der, og man kan ikke købe coins med og sådan noget der, så ja. Men jeg skal nok finde på en anden løsning. Jeg har nogle andre idéer til nogle nye serier, nogle fede serier og sådan noget, jeg kan lave, så er der bare helt tjek på. Så, men her er ja, episode 5, sidste episode selvfølgelig, men ja, jeg nød rigtig meget at lave den, og I ser jo synes, at jeg nyder serien rigtig meget, så det er sådan lidt ærgerligt, at jeg skulle stoppe den, men ja, her er den. Og den vi har i den her uge er Thomas Müller. Third inform, eller andet, jeg har kraftigt ikke styr på, hvor mange inform han har efterhånden, den mand. Men bum. Sindssygt stats altså. 87 pace, 90 dribling, 83 hovedstød, 95 skud og 91 aflevering. Superb, siger jeg bare i hvert fald. Så ja. Men det er også et spørgsmål, hvilken formation vi skal spille ham i. Nu skal vi i hvert fald lige ordentligt finde de tre, eller den spiller vi skal bruge i de tre pakker der først. Så vi hopper direkte til pakkerne. Og i første pakke med Team Kale på forsiden får vi... Sandro. Måske når vi kan bruge, vi sætter ham i hvert fald ind på bænken her med det samme, så yes. Næste pakke her med Yoshida på forsiden, og vi får ikke en skid. Her en gratis World Cup pack, yay! Og nu bor jeg... Jeg skal ikke prøve at sætte ham ind, hvis der er i hvert fald til ham. Og næste pakke. Last pack med Flakao på forsiden, vi skipper den her gang. Og vi får sikkert jack shit, men stadig, det kunne være fint med en, selvfølgelig bare kunne bruge i det venstre måske. Noget her. Ikke rigtigt. Godt så. Her er formationen 4-2-3-1-2. Bruger vi altså her, og jeg har allerede sådan en halvdel af holdet i tankerne faktisk, hvis vi skal lige om det kunne give kemi og sådan noget der, så ja. Lad os simpelthen bare gå ud og finde den første spiller, som er angriberen. Bum, her har vi ham. Lewandowski. Op i angrebet. Sindssygt angriber. Han har afsluttet på det hele, så det kører jo bare så lige som det skal. Så yes, vi smækker ham op på angriberpladsen der, og så skal vi ud og finde en offensiv midt. Godt, drenge. Her har vi sgu offensiv midten. Det er Diego. Den fantastiske offensiv midt i hans Wolfsburg-kort, som selvfølgelig linker op med vores Bundesliga-spillere og giver Sandro lidt kemi også. Så yes, vi skal ned og finde en CDM, der også giver Diego fuld kemi, så det gør vi lige med det samme. Mi Gustavo, her har vi ham. Han er ham så allerede i klubben. Han er totalt ordfindende, så vi kysser han sgu egentlig bare. Klasse, ja. Men der skal i hvert fald nok give den, ja, så får ham og Diego lige den kemi, de har brug for der, fordi det er for samme land og for samme klub. Så det er i hvert fald noget. Så ja, vi skal ud og få den venstre midt nu. Og hvem manden til det job? En Big Willy, and I ved, Willy, I ved ikke. Nej, ikke noget, glem det der. There we go, drenge. På venstre bak har vi Felipe Luis, som vi simpelthen, skal bruge til at linke op med William, så han får fuld kemi også. Så det kører jo bare ligesom det skal, nu skal vi se ud og finde en CB også, der sørger for at give Sandro fuld kemi, så det får vi lige gjort med det samme. Og vi kører så lige helt Brazil-stylen hernede. Med David Luiz på CB, lige for at få det sidste chemistry på plads her. Og så skal vi faktisk bare lige have en helt anden liga nede i ved de tre sidste pladser der. Så derfor får vi sgu lige ordentligt styr på med det samme. Godt så, til at lige få ud ved de tre pladser har vi altså her. Marchesi, så skal vi sådan set blive ud og fundet. Tjerni her på CB, og så Kongo på højre bakken, fordi de giver fuld kemi alle tre sammen. Så yes, lad os lige på den fund. Der har vi den første inde på holdet, Tjerni der. Så skal vi bare ud og finde Kongo også med det samme. Der har vi ham sgu, drenge her, Pia. Sidste spiller inde på holdet her, Kongo. Det er sidste spiller, vi køber nogensinde i den her serie, så yes. Med mindre holdet for fuld kemi, burde det da mange gange gøre. Ja, det gør det også i klasse. Okay, her mand. Perfekt. Lige.
lige som det skal være. Lige som det skal være. Så yes. Så synes jeg det. Det var holdet, så lad os pakke under og finde en modstander. Så leder vi sgu efter en modstander her, drenge. Og hvis det er sikkert, at vi kan finde nogen, og jeg gider bare ikke til at finde nogen divisioner. Så søger vi efter guldkoppen. Hvis der er sådan nogen der, altså. Ja, vi skal få en modstander, drenge og piger. Og han er villig til at spille, hvor er det bare perfekt. Let's go. Oh my fucking god. Well, vil det være synd at sige, at vi allerede har tabt, eller? Fordi det er sådan set rimelig sikker på, at vi allerede har. Er det lige modstander, vi kan møde i sidste kamp? Come on, come on, boy. Nå, kør flag, hvis de gør. Okay. Ja. Åh, der kom den. Eller nej, de gør den så overhovedet ikke. Jeg er ikke engang klar endnu. Fuck det, mand. Vi kører. Nå. Fuck! Men fuck også. Jeg hader... Oh my fucking god. Okay, brasiliansk team der. Fint, fint. Stille og roligt. Hvor Fred han? Hvor Fred? Hvor Ralf? Nej. Der. Don't go there, man. Sådan der. Luis Gustavo. Og Diego. Ind over her til. Müller. Hold da kæft, mand. Müller. Boom, ham vi laver i kulturen omkring. Hvor er det klasse. Godt taklet det der, Müller. Han er bare over det hele, Müller. Det er helt vildt. Nej. Jeg spiller da ikke noget, fordi jeg er fucking ligeglad, at Müller skal løbe selv. Nej, Müller løber selv. Nå. Müller. Straffe. What the fuck? Nej, okay, ikke noget straffe der. Nej. Det. Nej. Den er jeg også bare helt med på, jo. Måske jeg bare skulle have skudt med Lewandowski første gang. Altså. Lewandowski her igen. Hvem har vi der? Müller. Wow! Sit down, son! 200 Müller. Sweaty fucking klamt, jeg ved det, men det er kun fordi, det var Müller, der stod henover. Hvis det var Müller, der havde bolden der ved Lewandowski, så havde jeg bare skudt selv. Så. Men ja. 2-0. Lækker kasse. Eller. Fuck off. Nej. My shit. Oh my. Hvor er du kiggen i det der? Det der giver jo ingen mening. Tak lidt der. Nej. Fuck off, så får han sgu et hjernespark lige til sidst. Ja, vi ved godt, hvad der sker nu. Må jeg være med. Vi ved alle sammen godt, hvad der sker nu anyways, så det er sgu lige meget. Nå, come on. Marchetti, han kan godt score. Marchetti score. Jeg får mig lige glad, Marchetti, han score. Nå, det gør han ikke engang. Men han ligger en perfekt ace, Lewandowski. Ej, det mener du ikke, det der. Nå, okay. Okay, han fik så scoret. Jeg vil have ham til at lave en sådan hokus pokus eller sådan noget pæs, men så laver han den der i stedet for. Ej, det så fandme bare dumt ud, og så redder han der, men så ser det bare totalt elendigt ud næsten. Nå, fuck, det er 3-1. Løb på kanten. Lewandowski afsted. Lewandowski. Smash. Og Fiatas. Sådan, Lewan. To kasser af Lewan og to kasser af Müller. Det kan man ikke gå helt galt med, vel? Det er så også bare køligt selv med venstresprøjten der. Slam. Sådan. Der. Boom. Sådan slutter kampen, sgu. 4-1, vi vinder. Ja, 4-1 i vores sidste episode her. Jamen, dog skal vi to kasser og Müller med to kasser. Og i PVS-kanalen nu. Nej, det gør vi sgu ikke engang. Og to af sidste, der var dog. Wow. Og så er en af Diego og en af Sandro. Not bad, siger jeg bare. Altså ja. Not bad. Men ja. Det var sgu egentlig det for ikke bare den her episode, men den her serie også generelt.
Jeg vil bare sige tusind mange gange tak til jer, der har støttet serien. Altså, det, jeg får det til at lyde som om, at jeg... At det har været sådan en serie, der bare har gået i lang tid eller sådan noget her. Men det har den jo sådan set ikke, men alligevel over 5 uger og 5 episoder, så ja. Men ja, mange tusind tak til alle jer, der har givet support gennem serien og støttet den. Og ligesom sagt, gode videoer og sådan noget der. Altså, det er virkelig, at man har lyst til at lave den, og det er også derfor, at serien har været så god, som den har været. Altså, den har været så succesrig, kan man sige, som den har været. Det er på grund af jer. Endnu mindre, altså simpelthen, så ja. Det var sgu det. For den her serie her endnu en gang, ja, det er helt fresh, det er faktisk ikke mærkeligt at sige, men ja. Tusind tak for at I så med alle sammen. Og ja, husk at like videoen, hvis I nød den. Husk at smide et like ekstra meget, hvis I nød hele serien generelt, så ja. Tusind tak for at I så med alle sammen. Subscribe, hvis I vil se mere, selvfølgelig også, må jeg altså gerne gøre. Og vi ses. Thank you.